Det er der altid noget. Det kan de godt lide, åbenbart. Hvilket er lidt mærkeligt, i og med, at det altid bliver ødelagt. Men ja, ja. Fint nok. Så prøver vi igen. Danskerne kender ikke indvandrere. Tag det roligt. Nej, det gør vi vel ikke. Hvad er Gandhi? De vil også danske. Nå, hold da. Statsministeren skal ikke møde Dalai Lama. Tag det roligt. Der er så mange andre, der skal møde ham, altså. Hvad er Gandhi? Han må også være stresset over alle de mennesker, der gerne vil møde. Nordmænd stjæler bibler som aldrig før. Tag det roligt. De er så fucking rige, så stjæler de bibler. Hvad er Gandhi? Lige lugt i helvede med dem, du. 50.500 har mistet dagpengene. SF og IL kræver løsningen. Nu tag det roligt. Og vær Gandhi, yeah. Er lille Gandhi. Og hvis man er træt af nyheder, som er kedelige, så skab dine egne nyheder. Ja, jo, ligesom Ekstrabladet. Mit forslag er at gå ned i Netto. Ja, spændende. Og slå ekspedienten i sit hoved. Nej. Så spark en hjemløs. Nej, okay. Christian, det er usynligt. Kast rundt om dig med pest. Skab noget Ebola i dit nærmiljø. Det er fint nok, at du ødelægger det og sådan noget, men lad være med det, ekspert. Nej. Og udtal dig på TV. Fæld din egen kidnapning et sted i dit nærmiljø. Kravle ind i et skur. Alt det, der bliver sagt, og ring efter politiet og til landmanden skylden for det, han har gjort. Skriv en bog, tjen money, fortæl et proof of life. Prøv at, der er nok, der har været efter Jeppe Nybro. Det behøver du ikke også. Løb rundt for måske opereret dine fingre som lange klør og få sat noget metal ind i din. Skal folk være Wolverine? Det var Christian. Et Wolverine, jeg snakkede om. Hans klør går ud mellem hans knor. Ja, det er ikke vigtigt. Prøv lige at få dine Marvel facts på styr. Og hvis du ikke vil skabe på styr, så tiden har mit barn. Nej, nej, stop. Tag det med hjem. Stop, og bo med det og kald det biver. Og når barnet stille og roligt dør. Okay, Christian, breaking news.